morgenmaden på Skals Efterskole, fordi der er en meget bred vifte af morgenmadsprodukter. Jeg synes, det er fint, at vi skal gøre rent, så vi ikke går til lort, men jeg synes, det er meget tidligt om morgenen, så en gang imellem har man lyst til bare at ligge sig op og sove. Tre morgener om ugen, der mødes vi her i auditoriet og ser nyhederne. Jeg kan godt lide dansk. Niklas? Vi fik sådan et trækros, der er hugget i hånden som gave. Ja. Først. Jeg skal køre den. I like to have English, but sometimes it can be boring. To go on with this, I have some worksheets for you with some individual assignments. Jeg synes, at maden på Skals Efterskole, den er til tider er den rigtig god, men nogle gange så er den ikke så god igen. I min fritid kan jeg godt lide at spille noget pool og spille bordtennis, og nogle gange også spille fodbold inde i hallen. Fysik er utroligt spændende. Jeg synes, det er rigtig sjovt og lærerigt. Man kommer til at bevæge sin krop på helt andre måder. Jo, aftensmaden her på Skals, den er utrolig god. Jeg synes, det er fint nok med lektietimerne, men det kan godt virke lidt langt. Jeg kan godt lide at spille klaver sammen med alle de andre her på SC. Vi spiller nede i skolens musiklokaler.